mens vi venter på kometen. Et sted ude i rummet kredser der et himmellegeme. Og det ubehagelige ved det er, at det har retning imod jorden. Vi ved ikke, hvor det findes. Vi ved ikke, hvor stort det er. Vi ved ikke, hvornår det kommer. Men det er sikkert, at det kommer en dag. Og så er det faktisk slut. Særligt ved der, hvor jorden ligger, og Mælkevejen. Den ligger sådan lidt kedelig ud, altså hvad der svarer til Københavns Nordvestkvarter. Ja. Altså det ligger lidt i udkanten, ikke? Det gør det. Altså solsystemet ligger lidt i udkanten af Mælkevejen. Ja. Mælkevejen ligger lidt i udkanten. Skal vi sige, Mælkevejens radius er måske, 50.000 lysår. Vi ligger 30.000 lysår ude fra centret, ikke? Okay. Men det er måske godt af flere grunde, ikke? Men der er ikke noget særligt, der siger, at lige her, der er smørhullet, og det er grunden til, at livet opstod her. Nej. Altså hvis man skulle se logisk på det. Nej, men altså der er noget, der tyder på, synes jeg, at det ikke er så helt simpelt at lave en planet ligesom Jorden, der opfylder alle de betingelser, der skal til. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? For det første skal den have den rigtige størrelse. Ja. Så den kan holde på en atmosfære. Ja. Skal den have den rigtige afstand fra stjernen, så temperaturen er passende. Og hvad værre er. Hvad langt værre er, det ser ud til, at månen har haft en afgørende indflydelse på livets udvikling på jorden. Okay. Så bliver det mange af hinanden uafhængige ting, der skal opfyldes. Mm. Og derfor har du spurgt mig for 20 år siden, er der liv andre steder, så vil jeg sige, ja selvfølgelig. Det er helt klart. Men hvis der er 150 milliarder stjerner at tage af, så må der jo rent statistisk være nogen med nogle måner omkring, som ligger i en rigtig afstand. Der er 150, der er myriader er der myriader flere. Okay. Altså i vores egen mælkevej er der et par hundrede milliarder. Og så, nå, det er bare vores egen mælkevej. Åh, ja, Gud, også. Det. Hvis du bygger et bibliotek, jeg har sagt det mange gange, men det er et godt billede. Ja. Hvis du bygger et bibliotek med hylder, der rækker herfra til solen. Hver hylde er altså 150 millioner kilometer lang. Og hvis du bygger 1000 sådanne hylder og fylder det bibliotek med bøger, så vil der være cirka lige så mange bogstaver i det bibliotek, som vi kan se stjerner i dag. Det svarer i alt væsentligt faktisk til uendelig mange. Det er rigtig, rigtig mange. Det er ufattelig mange. Ikke? Så derfor, inden man farer til at sige, at der ikke er liv andre steder, så skal man altså tænke på dette uhyre antal. Men samtidig, så ser det altså ud til, at der skal kolossalt meget til for at skabe det, du ser rundt omkring dig her. Ja, det skal vi måske også lige tage, fordi hvorledes er så livet opstået på jorden, herr Knudsen? Ja, det har et meget enkelt og klart svar. Et. Der er ingen, der ved, om livet er opstået her på jorden. Det kan være kommet til os udefra. Og hvis det er opstået på jorden, så er der ingen, der aner, hvordan det er gået til. Og hvis du er endnu mere grov, så kan du sige, at der er ingen, der aner præcis, hvad forskellen er mellem levende og dødt stof. Ikke det? Nej, nogle af de bedste definitioner, vil jeg sige, det er den mængde af information, der skal til for at konstruere et menneske. Er langt, langt, langt mere end den mængde af information, der skal til for at konstruere en sten. Ikke? Og det er det, der karakteriserer livets strukturer, det er, at de er enormt komplicerede. Okay. Så når noget er levende, så skal det være indviklet? Ja, det kan du sige. Okay. Altså, naturvidenskaben, det er jo først og fremmest en kulturel bestræbelse. I lighed med litteraturen og musikken, ikke?
Men på en eller anden måde, så bliver naturvidenskaben jo altid overset. Og du bliver sikkert rystet med det, jeg siger nu. Men det er min dybeste, alvorligste mening. Den vigtigste begivenhed i det 20. århundrede fandt sted på Blegdamsvej i København. I 20'erne og 30'erne, der skabte Bohr der sin berømte skole. Her fødtes kvantemekanikken. Og om tusinder af år, så vil den ene generation efter den anden af studenter lære kvantemekanikken som matematik og fysik, ikke? Hvorimod første og anden verdenskrig vil forsvinde hen til fuldstændig betydningsløse tildragelser i sammenligning med de idéer, der blev født der. Mm. Og samtidig lagde man jo grunden til den moderne teknologi, du ser i dag, altså. Man lagde grunden til transistoren, til faste stoffers fysik, til hvordan elektroner bevæger sig i silicium og germanium, og det bliver så til transistoren, det bliver til integreret kredse, det bliver til chippen, ikke sandt? Og den der. Og der er det, når jeg er lidt ondskabsfuld, så plejer jeg at sige, at jeg kan ikke forstå, at man ikke bare er lidt imponeret. Bare se den teknologi, der omgiver os her nu, ikke? Ja. Bare tænk på, når du sender e-mails rundt om på jorden og så videre. Jeg forstår ikke rigtigt, at man ikke støtter det noget mere, men det er jo ikke en reklameudsendelse, det her. Fattigdomsproblemet på jorden, ja, kan kun løses gennem naturvidenskaben. Fordi det er jo de steder, hvor naturvidenskaben har slået rod. Det er der, du har den høje levestandard. Det er i hvert fald rigtigt. Hvis du ser på alle store byer, næsten alle i verden, så, ja, vil du kunne se, at i de nordlige dele af disse store byer, der bor de rige, og i de sydlige dele, der bor de fattige. Og det er aldrig mere at se, ja. Hvorimod på den sydlige halvkugle er det omvendt. Der er der heller ingen logisk årsag til. Det er aldrig tænkt over. Men det er interessant. Jamen det er ikke 100% rigtigt, men, nej, nej, det er, men der er en stærk tendens til, at de rige bor til nord, og selvfølgelig ud til vandet, det gør de rige altid. Ja. At de fattige bor sydpå. Men jeg vil sige det sådan, at hvis man er interesseret i ulandsprojekter, så skal man ikke snakke om det, man skal gøre et eller andet. Altså det, der tales så meget om humanisme i vore dage, ikke? Det risler mig koldt ned i ryggen, når jeg hører det. Jamen, der lever 5 millioner børn uden kontakt med forældrene i de brasilianske storbyer, fra de er 5 til de bliver voksne, ikke? Så hvis du vil være god, ikke sandt, så er der rig lejlighed til at være det, ikke? Og det er ikke gjort med bare, at vi får sådan og sådan og sådan. Problemerne er gigantiske. Nu kører vi op mod Stevns Klint, Jens Martin. Og hvad er det, man kan se i Stevns Klint, som bør stemme en lidt mere frygt som menneske? Ja, det er følgende. Hvis man går ned ad trappen ved klinten ned til havet og stiller sig med front mod Højerup Kirke, så vil man se, at klinten er cirka 30 meter høj. Og cirka halvvejs op, der løber der et smalt, sort bånd et par centimeter tykt. På 65 millioner år siden, der styrte der en stor asteroide, eller måske komet, ind og ramte jorden ved Yucatan-halvøen i Mexico. Og den kommer ind med en hastighed af cirka 25 km måske mere per sekund, og standses inden for et sekund. Og så udløses der enorme energimængder. Og den løftede faktisk en meget stor mængde støv op i atmosfæren og videre op i stratosfæren. Og det støv, det omgav til sidst hele jorden. Og så i løbet af 2-3 år, så faldt det ganske langsomt ned igennem atmosfæren. Og det er det, man ser i Stevns Klint. Det er den sorte streg. Det er den sorte streg, ikke? Og det betød jo, at i de par år, hvor støvet måske tre hang i atmosfæren, der var der sollyset brudt. Alt, hvad det hedder fotosyntese, ophørte, det vil sige, at alle grønne planter visnede. Og det vil sige, at fødekæden blev afbrudt, og en stor del af jordens levende væsener uddøde, blandt andet de berømte dinosaurer. Men der overlevede nogle smådyr,
som senere hen blev til pattedyrene, og som så udviklede sig over 65 millioner år til os. Og det, der altid stemmer mig lidt til ære folk, som du udtrykte det, når jeg ser det, det er det, hvis nu den meteorit, eller komet, eller asteroide, havde haft en hastighed, der bare var 1 grad forskellig i retning. Altså hvis den var kommet ned fladere? Ja, så var den smuttet forbi. Så var den smuttet forbi. Og så havde vi ikke, måske aldrig været her. Og her har du altså et helt klart bevis for, at livet på jorden er koblet til rummet, ikke? For havde den asteroid ikke ramt os, ja, så var evolutionen gået i en helt anden retning. Det vil ske igen, ikke? Det vil ske igen. Det vil ske igen. Vi vil blive ramt af asteroider eller en komet, som kan have katastrofale følger for livet på jorden, sandsynligvis vil have det i den sidste ende. Men hvis de bare er store nok, så har vi jo nu den teknik, der skal til at dreje deres hastighedsvektor, det vil sige deres hastighedsretning. Ja, så vil man simpelthen kunne sende en raket op og give den et lille puff. Man skal jo bare have et lille bitte puff, så den ryger ved siden af. Og det er klart, hvis du springer en atombombe på den ene side af den, ikke? Mm-hmm. Ja, det vil måske være nok til at dreje hastigheden lige bestemt så meget, ikke sandt, at den ikke rammer jorden. Og det har man har faktisk, USA, de har faktisk en gruppe af astronomer, der er betalt for at kortlægge alle det, man kalder Earth Crossing, det betyder jordbane, alle de, der krydser jordens bane, der forsøger man at kortlægge alle himmellegemer over 10 km i diameter. Det, der er farligt, ikke sandt, det er jo, at nogle af dem er så små, at vi ikke kan se dem tidligt nok i forvejen. Ikke? Og det er klart, hvis der rammer en på en kilometer i diameter ned over Odense, ikke, så behøver I ikke spekulere mere på TV2's fremtid, for så er den simpelthen væk. Bum. Vil Danmark forsvinde? Nej, overhovedet ikke. Men overhovedet ikke? Altså, du kan altid, det er en god regel, at det krater, der dannes, det er cirka 10 gange så stor, lidt mere, men cirka 10 gange så stor som diameteren på den ting, der rammer. Ja, men så vil den selvfølgelig løfte andre ting op, og der vil komme mange skader osv. Men for eksempel Nördlingen, det er en sydtysk by, ikke? Den ligger i sådan et gammelt krater, som er 15 millioner år gammel, ikke? Og det var sådan en lille krater, der blev, den er nok mere en kilometer og sådan noget. Og den løftede altså nogle klippestykker fra Sydtyskland ned til Schweiz, ikke? Man har fundet nogle sten i Schweiz, som man kan vise, at de stammer simpelthen fra det krater der. Men den var så altså kun en kilometer. Og den har så lavet lokale ravager. Men den har ikke ødelagt den tyske civilisation? Nej, det har den ikke, for det var for 15 millioner år siden. Nå ja. Man siger, der kommer sådan en hver af størrelsesorden, som den, der ramte Yucatan-halvøen for 35, cirka hver 100 millioner år. Ja. Men det er jo klart, det kan lige så godt være i morgen, som det kan være. Det kan den nu ikke, for så vil man have kendt den i forvejen. Ja. Men, jamen, vil man det? Ja. Og det er man sikker på, det kan vi være tryg ved. Ja, en på 10 kilometer, den vil man have kendt. Den kan ikke ligge og gemme sig bag noget? Nej, det kan den ikke. Men det er ikke teori, det der med, at hvis der så man siger, okay, vi kan se, nu kommer der en om 3 år, så vil man teknologisk ikke have nogen problemer med at sende raket op, og Bruce Willis, eller hvem det er, og plante, altså beskyde den på en eller anden måde, ja, og ændre dens bane. Det er ikke science fiction, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, det er, men det betyder selvfølgelig ikke, at det ikke er vanskeligt, ikke? Men altså, selvfølgelig skal man tage det alvorligt, men man skal altså ikke gå i panik over, for det sker ikke sådan lige pludselig. Ikke? Nå, det glæder mig meget. Man skal ikke forhøje sin livsforsikring af den grund. Men det er selvfølgelig et interessant fænomen, og det, der er for mig interessant, det er, at det går mere og mere op for os, at vi er koblet til det derude. Det er ikke, jorden er ikke en ø for sig selv. Vi er virkelig koblet til det, der ligger derude. Ikke? Og derfor synes jeg også, at der skulle gøres lidt mere ud af stævnen. Altså, der er samtidig, når jeg holder et foredrag i Jylland, så siger jeg, at som vi alle ved, er der ikke noget særligt interessant at se på Sjælland.
undtagen en ting, nemlig Stevns Klint. Det siger du ikke. Jo, fordi den har den der... Det er billig point. Ja, meget billig point, ja. Men de kan lide at høre det jo. Ja. Jeg har faktisk en stump af en komet her, som vi snakkede om, men jeg ved ikke, den har været vist så tit, den er sådan set meget interessant. Det er simpelthen resterne af den sky, hvor er jorden og solen opstod. Den er med sikkerhed ældre end jorden til. Og det, der er interessant, det er, at den indeholder jo alle de grundstoffer, der skal til for at danne os. Du kan godt lide sådan overraskende pointer, ikke? Og der kan man sige, Shakespeare skriver, det stof, hvor er, hvor drømme er gjort. Det har du der. Der har du simpelthen det stof, hvor er, hvor drømme er gjort. Den indeholder aminosyre, den indeholder nogle af baserne i DNA-molekylet osv. Jeg vil sige, at hvis du sammenligner livet med et hus, så er murstenene det her sten. Må jeg holde den? Ja, det må du. Men ikke huset selv. Så herinde er Mozarts ja. Skuespil, havde jeg sagt. Ja, nemlig. Der er Mozarts musik. Der er Jens Martin Knudsen. Alt, hvad der skal til, der vi, det er simpelthen det støv, hvor er vi har udviklet os. Ikke? Det ser jo ikke ud af meget. Nej, det er forbavsende. Yderst forbavsende. Men der går tusinder, og er der tusinder af år, før man i detaljer forstår de muligheder, der ligger i det der. Og man vil måske aldrig nå det. En dag med naturvidenskaben forklarer, hvordan det hele er gået til. Men hvorfor? Hvad er det for et forbavsende skuespil, vi er vidne til hver eneste dag? Hele den der historie med stævnen, der rammer, kometen rammer, ikke sandt, og dyrene, dinosaurerne forsvinder, og hvad er det dog for et skuespil? Hvad er det for noget? Det er en skam, det ikke er mørkt, så vi kan se Mælkevejen, ikke? Ja. Altså, der var engang en tegner i Danmark, som boede hernede, længere nede ved Næstved af, ja. Som skrev illustreret Danmarks historie for folket. Og den skulle jo også starte med begyndelsen, og så er der helt mørkt, som der jo var, kommer ud fra, før det begyndte. Og så skrev han, en dag startede universet sig selv, sikkert fordi det havde lyst. Men ja. Man kommer vel ikke meget nærmere? Nej, det tror jeg heller ikke. Fordi det der er det store problem i fysikken, ikke sandt? Det er jo, at i fysikkens love er der naturligvis intet som helst indbygget formål. Alt, hvad menneskene foretager sig, næsten fra vugge til grav, er bestemt af et formål. Du kører til Stevns, fordi vi skal snakke om Stevns Klint. Du gør sådan, så sker der det og det. Det hele i vores liv er formålsbestemt. Mm. Og derfor ønsker vi også, at universet skal være det, ikke? Der skal være en mening med det hele. Ja. Og det er der måske slet ikke. Og hvis det ikke er det, hvad så? Gå hjem med et ord og udtrykke mit forhold til alt det der, til universet, til livet, så er det forbavselse. Hvad er det dog for noget? Er der et formål? Jeg plejer samtidig at fortælle en jødisk legende, som jeg holder meget af. Det er hvad jeg har fortalt den mange gange. Men så giver I bare slet den på bånd. Det er der ikke nogen jødiske legender. Jo. Gud, han sagde til Adam, jeg har skabt dig. Uden mig var du simpelthen intet. Så tænkte Adam sig lidt om, så sagde han, nu vel, men uden mig var du fuldstændig ukendt.
Man sendte, ved jeg, fordi du har fortalt mig det, man sendte rumsonder ud på et tidspunkt fra USA. Ja. Ud i universet. Ja. Med noget på. Ja. Det vil jeg gerne have, at du lige fortæller, ja, hvad der var på. Voyager 1 og Voyager 2, de har en plade med hilsener fra jorden. Der er hilsener fra over 50 jordiske sprog, ikke? Og der er lyde fra forskellige typer af dyr fra jorden. Og så er der også en serie af musikstykker. Er det sådan en LP? Ja, men den indeholder altså musik, både af vestlig oprindelse, som jeg så må sige, men også det, man kalder mere primitiv musik fra stammer i Afrika osv. Blandt andet er der Beethovens femte, første sats. Og det vil altså sige, hvis den sonde, som jo nu kredser rundt om Mælkevejens centrum, hvis den bliver snuppet af en civilisation, så vil de forstå og lytte til det musik, de der kan høre. Det vil altså sige, at de vil kunne høre Beethovens femte. Om 5 milliarder år, så svulmer solen op, og jorden fordamper, og så er i hvert fald den kosmiske episode, vi kalder livet her på jorden, forbi for altid. Jeg tror, den er lang tid før, men så er den i hvert fald forbi. 5 milliarder år. Men det vil sige, at Voyager 1 og Voyager 2 vil sandsynligvis stadigvæk kredse omkring Mælkevejens centrum. Og skulle der så til den tid være en civilisation, ligesom vores, så ville de altså kunne lytte til Beethovens femte, når vi for længst er væk. Det er en fantastisk tanke, ikke? Så vi har altså sendt noget ud, der lever længere efter al sandsynlighed end os. Hvem tror du vinder Superligaen i år? Ja, det er svært. Det vil jeg hellere sige, når vi kører her. Hvem tror du, der rykker ned? Ja, det gør jeg følge. Du kan se, det står herhenne, ikke sandt? Herfølge, ikke? Er det ikke? Vi har været tæt ved herfølge. Nej, det er ikke, det er ikke herhenne. Min svigerfar var jo brugsuddelt ved herfølge. Nå. Så du og dit hjerte er ved herfølge? Mit hjerte er ved herfølge, men så, jeg er jo ikke sikker på, at de klarer det. Så var du rigtig op på mærkerne sidste år. Ja, det var et dejligt år. Ja. Men det er katten om den varme grød. Ja, det er det, fordi jeg ved ikke. Hvem vinder Superliga i år? Hvem vinder Superligaen i år? Hvad vil du... Jeg har et godt bud. Ja, jeg tror, det er Brøndby. Nej. Tror du? Ja, jeg tror det. Tror du? Altså, hvad var det, englænderne sagde? Englænderne? Ja, de sagde, at fodbold, det er et spil, hvor der er 22 spillere, 11 på hver side, og så vinder Tyskland til sidst. Ja. Og der er det, jeg vil sige, fodbold er et spil med 22 spillere på hver side, og så vinder Brøndby til sidst. Ja, det er ikke engang godt. Danmarks tyskere. Ja, jeg tror det. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. I said that's life. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stopping on a dream. But I don't let it get me down.